Så er det ved at være tid igen. Månen den er fuld på onsdag klokken 8:08 om aftenen. Og den er fuld i Løven. Så det vil sige, at vi har en rigtig, rigtig dejlig måne i vente her. Det er en kærlighedsmåne, der kommer nu her. Og der er simpelthen lutter gode aspekter til den fra de andre planeter, så den bliver simpelthen hjulpet på vej på alle punkter. Så det er bare en dejlig energi og nærmest en belønning for alt det hårde arbejde, vi har gjort de sidste par måneder. Så går du og har en date i tankerne sådan inden for den nærmeste fremtid, så vil onsdag aften være det perfekte tidspunkt at lægge den, fordi der står energierne simpelthen bare med violiner og italiensk sang i baggrunden. Det er gode vibes, der er i spil. Den går ud af kurs desværre allerede klokken 6:30 næste morgen. Så vi har sådan set kun de 6 timer om natten til at lave vores afbrændingsritual i. Men jeg vil varmt anbefale jer enten at holde jer vågne, indtil den er fuld, eller også sætte uret og så lige stå op og gøre det og gå i seng igen. Fordi den er virkelig lidt af en gave til os, den her. Den er i Løven, og med alle de aspekter, der er til det, så handler det rigtig, rigtig meget om det sunde ego. At finde din indre løve og få den til at brøle fra dit sande standpunkt i stedet for fra dit lavere ego. Få den til at brøle, fordi du har et sandt lederskab, du skal tage i dit liv, i stedet for fordi du gerne vil have folks opmærksomhed. Den her måned handler rigtig meget om at finde sit autentiske jeg. Den handler rigtig meget om at få tæmmet den der indre løve. Ikke tæmme den, men finde det sunde udtryk af den frem. Løven handler rigtig meget om egoet. Det handler om at få opmærksomhed, om at stråle, om at finde din indre udstråling frem, så hele verden kan se den. Det handler om det er også børn og leg og at have det sjovt og nyde livet på en fed måde, uden at tage alting så alvorligt, og finde dit indre barn frem, og kreativitet, være kreativ i den her tid. Og ja, slip tøjlerne, slå dig lidt løs. Det er virkelig bare leg, elsk og nyd livet i øjeblikket. Det er en dejlig energi, der er på vej her. Og månen er faktisk allerede nu her til aften gået ind i Løven. Så energien er sådan i gang nu her de næste par dage, så det er bare med at nyde det. Få det bedste ud af det de næste par dage. Find dit indre barn frem, vær fjollet, kom ud og leg i sneen, vær sammen med vennerne, vær social, vær romantisk, vær god ved dig selv, og find din egen indre styrke frem. Og find ud af, hvad det er, der gør dig unik, fordi Løven handler enormt meget om at finde sit eget individuelle udtryk, og komme ud med det, brøle det ud i verden på den gode måde, sådan, så folk ikke er i tvivl om, hvem du er, og at der er noget at lytte til der. Men det skal være fra et standpunkt baseret på sandhed, på autenticitet. Det skal ikke være et se mig, hør mig udtryk, fordi at det kommer der ikke så meget heldigt ud af, og specielt ikke lige i øjeblikket, fordi Jupiter står retrograd i Løven, og Merkur er retrograd oveni, i vandmanden, som er i opposition til Løven. Så der står altså en masse skønne energier og støtter os op om at få gjort det her sunde arbejde, både med os selv, men også at komme ud med det i verden. Men der står også en hammer og venter til, hvis vi misbruger den her energi til bare at pleje vores eget ego og få brøllet lidt højere, end vi plejer, bare fordi vi gerne vil have opmærksomhed, jamen, så falder hammeren let, fordi det her, det handler om at finde den der gode energi frem på den gode måde. Så nu er jeg advaret. Som sagt, det er en fantastisk tid til romantik. Det er en fantastisk tid til at komme ud med det, du gerne vil ud med i verden. Er der noget, du vil søsætte af projekter, jamen så får det ud nu her inden onsdag aften, fordi at det er bare den rigtige tidspunkt. Undtagen, hvis det er helt nyt, da du starter op, så skal du vente, fordi Merkur er retrograd. Så skal du ikke gøre det før efter midten af februar. Men
det er en anden snak. Men det er en god tid lige nu her. Dejligt. Temaerne her, det handler jo, som jeg siger, rigtig meget om dit ego. Det handler meget om det, der bremser dig fra at stå i din egen autenticitet. Så hvis du vil lave det her fuldmåneritual med fuldmånen i Løven, til jer, der er nye, så fuldmåneritualet minder enormt meget om nymåneritualet, men det er lidt med omvendt fortegn, fordi her der handler det om at slippe i stedet for at tiltrække. Når månen den er fuld, så begynder den at blive aftagende, den bliver mindre, og energierne de slipper. Så her der kan vi komme af med ting. Så det man gør ved en fuldmåne, det er, at man skriver ned på et stykke papir mellem 3 og 10 ønsker, omkring hvad du gerne vil slippe i dit liv. Om det er faste overbevisninger, om det er noget med helbredet, om det er ting, der begrænser dig. Hovedreglen er, at det skal handle om dig det her. Du kan ikke gøre det for andre mennesker. Det skal fokusere på dig. Og din proces. Og så brænd det af, når månen er fuld. Altså først efter klokken 8:08. Og inden klokken 6:30 om morgenen næste morgen, torsdag morgen. Fordi der går månen ud af kurs, og så duer det ikke mere. Så onsdag natten til torsdag, der kan vi skille os af med de ting i vores liv, der ikke rigtig tjener os mere. Og lige i den her omgang, så har det så med fokus på løvens energi. Så det har at gøre med at slippe alt det, der forhindrer dig i at træde frem og stråle dit eget lys. Dårlige overbevisninger, negative tanker om dig selv, dårligt selvværd, alle de her ting. Væk med det, få det af, få det ud. Så du kan begynde at finde din indre power og komme til at skinne dit lys. For det er det, det handler om det her. Det er det, vi skal finde. Det handler også om det, der begrænser dig fra at nyde livet, fra at lege, fra at finde dit indre barn frem og have det sjovt og slappe lidt af og slippe tøjlerne en gang imellem. Og det handler rigtig meget om kreativitet. At være kreativ, finde et kreativt udtryk. Om det er malerier, eller om det er dans, eller hvad det nu end er, sang, musik. Vær kreativ og find en måde at lege med det på. Det er også det, det handler om her. Så har du de her, jeg er ikke god nok tanker, eller det kan man ikke tanker, der begrænser dig i at gøre det, som du egentlig rigtig gerne vil, det du brænder for. Så er det sådan noget, du skal skrive ned på et stykke papir og futte af. Husk, når I skriver det, at det skal være med lethed og ynde, eller på harmonisk og smuk vis, eller i overensstemmelse med min højere plan af lyset, eller hvad du nu formulerer det. Så det ikke bliver en hård proces for dig at komme igennem. Fordi hvis du bare skriver, at du gerne vil af med dit ego, dit negative ego, eller dit dårlige selvværd, jamen så kan det bare ske på alle tænkelige måder, og det er bare ikke dem alle sammen, der er lige sjove. Så sørg for lige at lave den der lille note på hver ønske om, at det skal ske med lethed og ynde, så I ikke bliver slået ud af kurs. Temaerne er som sagt kærlighed, romance, det er gavmildhed, det er kreativitet, det er værdighed, stå med værdighed, finde din indre værdighed og komme ud med den. Det er beslutsomhed, det er at slippe eventuelle arrogante handlemønstre måske. Det er det, der hindrer dig i at finde din sande passion i livet. Din udstråling, det er din indre kraft, det er anerkendelse. Hvad forhindrer dig i at få anerkendelse? Ofte så, når vi ikke modtager den anerkendelse, vi synes, vi selv fortjener, så er det fordi, der er et eller andet inde i os, der ikke selv synes, vi fortjener den. Og det er tit også derfor, vi søger den i andre, det er fordi, vi ikke selv kan finde ud af at give os den. Så find ud af, hvorfor, hvis der er noget med det. Og så slip de begrænsende tankemønstre, der forhindrer dig i at modtage anerkendelse med et åbent hjerte, for eksempel. Sådan noget. Lederskab. Stå i dit sande lys, så du kan lede på den gode måde, være den gode leder. I stedet for den der dominerende, egoistiske leder, som er den negative side af lederen. Det er temaerne. Helbredsmæssigt. Det er ryggen, rygsøjlen, det er hjertet, det er udmattelse, udbrændthed, det er hedeture og betændelsestilstande. Så hvis du døjer med nogle af de ting, stress eller
sådan nogle ting, så kan du slippe det ved den her fuldmåne bede om, altså at det er det, der bliver futtet af. Og igen, med lidt hedder øne, endelig. Så ja, det er temaerne, og det er som sagt på onsdag. Hvad bliver det? Det bliver den 4. februar. Onsdag den 4. februar. Klokken 008, og jeg tror, jeg fik sagt natten til torsdag. Det er selvfølgelig forkert. Det er natten til onsdag. Natten mellem tirsdag og onsdag. Ja, og den er så ude af kurs indtil torsdag morgen kl. 6.45, hvor den går ind i Jomfruen. Så hvis I ikke når at få brugt det her vindue på 6,5 timer, godt og vel, natten til onsdag, så kan I gøre det efterfølgende. Energierne er ikke helt så stærke, som de er i Løven nu her, fordi at der er så mange gode aspekter, og det hele bare er så fedt. Men den er der stadig. Det er så bare i Jomfruen, så det er nogle andre temaer, der kommer ind. Og der har vi at gøre med rigtig meget med sundhed, med perfektionisme, med kritik og også med helbredere, om det er alternative helbredere, eller om det er læger, eller hvad det er. Altså med Jomfruen, så har det rigtig meget at gøre med naturlige, sunde måder at leve på. Det er den måde, Jomfruen trives bedst på. Jo sundere helbredelse, jo bedre. Jo sundere kost, jo bedre træning, jo bedre fysisk form de er, jo bedre har de det. Sundhed er virkelig vigtigt for jomfruer, fordi det er bare et tegn, der har rigtig meget med fysikken at gøre. Så det er i hvert fald et tema der. Så hvis du døjer med, at du gerne vil omlægge din kost, eller du gerne vil i gang med at træne, eller du vil tabe dig, eller blive sundere, eller et eller andet, så kan du få det af, der nu har at gøre med, som begrænser dig i at komme i gang med det og få det fuldført. Det har også at gøre med arbejde, strukturering, organisering. Jomfruen er fantastisk til at organisere og strukturere og pille ting, tage et billede og pille det i små bitte bidder og få det omstruktureret og sat perfekt sammen igen. Perfektionisme er også en rigtig stor ting hos jomfruen, og de er eksperter i at forhindre sig selv i at få noget ud i verden, fordi de aldrig synes, de er perfekte nok. Så har du den her med, at du ikke kan komme ud med noget, fordi du ikke synes, du er god nok, fordi du ikke synes, du er perfekt nok, så er det også noget, du kan brænde af om torsdagen, i den måned, der så er der. De har også meget at gøre med hjælpsomhed og orden og at gøre ting bedre. Negative aspekter, det er kritik. De kan være enormt kritiske, specielt hvis de er utrygge, og hvis tingene de bliver utrygge, hvis der er for meget uorden, for eksempel. Hvis der er for meget uro, hvis de ikke har styr på tingene, hvis de ikke har overblik over, hvad det er, der foregår omkring dem, så bliver de utrygge, og så bliver de enormt kritiske. Fordi at de vil gerne have, at tingene er, så de kan forholde sig til dem, og de forholder sig altså bedst til tingene, når det har struktur og orden, og det hele er organiseret i små bitte pæne kasser. Så har de det godt. Det er selvfølgelig en meget stor generalisering, og det kommer an på, hvor mange aspekter du har i jomfruen. Hvis du nu er jomfruer, så jeg føler dig lidt stødt her. Men jeg tror, mange jomfruer, de vil smile lidt genkendende til det her. Men det er temaerne, som du kan arbejde med under den måned. Og sundhedsmæssigt, så er det er meget med maven, det er tarmene, det er indvoldene, det er fordøjelsen, det er diarré, afføring, den slags ting, og solar plexus. Så hvis der er noget der driller, så kan du også brænde det af der. Og igen, med lidt fedderøne. Ja, jeg tror det var det. Som sagt, onsdag kl. 00:08, den 4. februar, der er det fuldmåne i Løven. Og ønskerne skal være brændt af inden kl. 6.30 om morgenen. Og ellers så skal I vente helt til torsdag morgen kl. 6.45, hvor den så går ind i Jomfruen. Ja. Så det var det. Held og lykke med det, og nyd nu de rigtig gode vibes, der er de næste par dage. Og ja, leg, elsk og nyd livet de næste par dage. Det var det for mig. Hej igen.